Verden er i forandring. En forandring, som næsten uundgåeligt ændrer billedet af den virkelighed, vi kender i dag. Og for os og vores fremtid er det vigtigt at bremse den udvikling. Fordi vi ikke kan tage rent drikkevand for givet. Selv den mindste indsats kan udgøre en kæmpe forskel. En forskel, som strækker sig fra nu og mange generationer frem. Vi har valgt at melde os ind i kampen for at sikre en lille del af den forandring. Hvert år fjerner vi mere end 200.000 liter olieaffald fra nedgravede olietanke. Olieaffald, som efterfølgende bliver genbrugt til smøreolie, og det resterende vand bliver omhyggeligt renset i vores anlæg og givet tilbage til naturen. Med den forandring er vi med til at levere rent drikkevand videre til vores kommende generationer. Fensmark. Hver dråbe tæller.